spiller du? Ikke rigtig noget. Ikke rigtig noget? Nej, det er bare akkorder. Fik du tjekket nabolejligheden? Lad være med at stå så tæt på vinduet. Det var det eneste, der var derovre. Hvor er dine støvler? De er ude på badeværelset. Jeg får bare så meget om babelight dem. Du prøver? Nej. Om jeg har lyst til at prøve sådan nogle gamle mugnes sutsko. Nej, så vil jeg hellere have noget chokolade her. Pizzasport med cornflakes. De der center med karamel i. Mars bar. Snickers. Okay. De der. De små Milky Ways i poser. Nå, ja. Nu fik vi altid i slikposerne. Ja. Til fødselsdag. Er de søde? Det tager jeg bare om. Kæft, hvor vil jeg gerne have sådan en lige nu. Ja, ja. Men det er jo da bare. Ja, men jeg gør, jeg gør det nu så. Mm. Stjernechokolade. Stjernechokolade. Good to the stars. Og kan næsten smage det, mand. Barndom. Ja. Prøv at se, hvad jeg fandt. Jeg plejede at lave sådan nogle her til min far hele tiden, da jeg var lille. Den var Millie også helt tosset med. Hun lavede 40.000 af dem her. Hun hævde dem hjem hver eneste dag i børnehaven. Hold kæft, jeg havde det, mand. De fyldte så meget. Og de kunne ikke hænge dem nogen steder. Jeg der var slet ikke plads. Jeg var så tæt på at spørge børnehaven, om de kunne lade være med at lave perleplader. Men hun var helt vild med det, så jeg kunne ikke få mig selv til det. De var også flotte, nogle af dem, det var de. Vi hang dem på juletræet her. Vil du ikke have den? Nej. Er du sikker? Ja.
Hvornår du sidst sovede du? De kommer ikke. Jo, de kommer. Er du ikke sulten? Jo. De kommer snart. Nej. Jo. De har glemt os. Ja, men så finder vi på eller. Som hvad? Okay, men det skal vi så også nok komme langt med, så. Nogle gange ville jeg virkelig ønske, du ikke var. Jeg vil også klare mig meget bedre alene. Mm-hmm. Jamen godt. Jamen godt.